Vores virksomhed hedder Hyndla, og jeg hedder Henrik Stamer, og jeg er administrerende direktør for firmaet her. Vi arbejder udelukkende med offshore vind. Vi leverer eludstyr og elsystemer og det vi kalder for tertiary steel til offshore fundamenter. Hyndla er faktisk en nordisk troldkvinde fra den nordiske mytologi. Troldkvinden her, hun havde det med at rejse rundt til de nærliggende byer og tilbyde sine services og hjælpe samfundet, lokalsamfundet. Og det er jo sådan lidt det, vi også gør. I virksomheden der både designer vi de her komponenter og elektriske systemer, og efterfølgende, når designet er færdigt, så skal komponenterne fremstilles eller indkøbes. Det skal samles i kits. Der er utrolig mange forskellige elementer. Vi specielt fremstiller og specielt designer vores komponenter til den enkelte fundamentstype og til den enkelte vindmølletype. Fundamenterne er anderledes hver gang der er en ny vindmøllepark. Og her har vi jo så en samlet kit, som fungerer lidt ligesom sådan en Lego-sæt. Lige nu har vi lager og logistik hop herude i Vissenbjerg, og vi ligger på 3 forskellige haller. Ja, vi har den ene hal her, og så har vi en hal på hver sin side her. Og de afstande, der er der, vil vi jo gerne minimere. Vi har et kontor inde i byen, hvor vores projektleder sidder og vores salgsafdeling sidder. Vi er på vej til at vokse ud af det, og der ser vi muligheden for at egentlig samle virksomheden begge lokationer ude på Odense Havn, hvor vi egentlig bygger vores kontor ind i selve hallen, og hvor vi har glas fra gulv til loft, sådan at man kan se hinanden, og man ser, at man arbejder sammen på de samme projekter. Det er der, hvor vores lager- og logistikchefer og nogle gange også projektledere sidder, så der får vi jo nogle helt andre forhold ude på Odense Havn. Vi synes jo, det er utrolig godt at komme ud i noget nyt, noget stort, noget der er fremtidssikret til os. De kvadratmeter, som vi har sat os på ude i Odense Havn, at de kan virkelig hjælpe os i fremtiden. Jeg forventer helt klart, at vi får en daglig kontakt til vores kunder og vores fremtidige kunder. Bare ved det, at vi er på Odense Havn, hvor de også er aktive, så forventer jeg, at vi kan forbedre vores arbejdsprocesser, da vi har en stor hal i stedet for 3 lidt mindre haller. Og så vil vi også gerne nedbringe transportomkostninger og spild i øvrigt. Og derfor så har vi set muligheden for at komme ud på Odense Havn og være nogle af de første, der flytter ind i deres nye bygning derude. Og der tager vi lidt over dobbelt så meget plads, som vi allerede har nu den dag i dag, og det glæder vi os rigtig meget til. Der er allerede i de grundlæggende tegninger taget hånd om, at mange former for industri, og især vores form for industri kan være i de her lokaler. Og jeg ved, på Odense Havn, der har de mulighed for at udvide yderligere, så også om 5 eller 10 år, så vil Odense Havn formentlig også være det rigtige sted for os at udvide. Altså for mig er det både en forbedring og en lettelse, for det er klart, at det er, som det er i dag, lidt besværligt at være på mange forskellige lokationer, fordi hele vores proces hænger sammen. Og det, at vi kan få samlet det et sted, og så et sted, hvor vi er tæt på vores kunder, og hvor vi er tæt på en afskibningshavn, det er lige præcis det, vi har været ude efter længe.